jeg fortælle jer om Jørgen. Jørgen var en sund og dygtig dreng, for han spurgte bare for at lære. Fra han vågnede til han gik i seng. Nogle voksne blev dog trætte af det. Det han spurgte om lød som det værre pjat, men han delte faktisk bare sin undren. Hvorfor, hvorfor dit og hvorfor dat? Hvorfor skal man vente på de andre? Hvorfor siger de nej og ikke ja? Hvorfor kan vi ikke bare lege gemme? Hvem bestemmer, hvem der leger hvad? Hvorfor er det svært at bygge sammen? Hvorfor kan jeg ikke være kat? Hvorfor brændte du dig ikke på flammen? Hvorfor, hvorfor dit og hvorfor dat? Hvorfor er der horn på dine heste? Hvorfor skal vi ikke lave smag? Hvorfor spiser lyven ikke jordbær? Hvorfor, hvorfor dit og hvorfor dat? Jørgen ud af lejen havde undret sig og passet til. Han kunne se at lejen skabe sammen. Kun sjældent har den regler som et spil. Det er skønt at jeg må stille spørgsmål, undre mig og lide efter svar. Finder vejen sammen når vi leger. Undersøg med mig, nu er jeg klar.